Jeg synes egentlig, jeg er godt med, men hovedet det kører hele tiden. Marinade, dressing. Jakob og Henriette, I må have en rigtig god dag. Kan I have en god dag? Tak for nu. Ja, hej. Tak for det. Du må have et lorteliv. Tak, hej. Jeg siger tak, men I kommer jo ikke til police, hvis I så er Jeg elsker børn. Jeg elsker at æde deres hjerner. Jeg kigger på dig som et barn. Du Er du også træt af vatpinden? Så har jeg lige modtaget den ørerenser her med kamera. Og hun erfaring i at puste sådan meget forsigtigt, men til gengæld og meget længe. Men hun kan godt give et ordentligt blæs, hvis det skulle være. Ja, det må du gerne. Allan? Ja. Ja, det godt. Jeg tror, I to skal give en anden hånd nu. Kan I ikke gøre det? Godmorgen fra hele bondegården. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Min hånd sidder fast inde i postkassen. Mulighed. Hvad? Hold kæft. Hvad siger du? Man kan godt sige hold kæft, når det er mulighed. Nej, det må man ikke. Hvad laver Filippa? Fuck. Nej! Man kan godt sige, når det er mulighed. I am sailing home again. Det du blandt andet har brugt penge på, det er, at vi kan se, at du har brugt 1.600 kroner på det, der hedder OnlyFans. Hvad går det ud på? Det er piger. Hej, din skov, mand. We all know that NATO will not fight for Ukraine. But don't you think it's time for NATO to build anti-Putin coalition? Jeg drømmer i den grad om at blive millionær, men endnu mere, der drømmer jeg om at blive milliardær. Kan jeg ramme? Ja. Ej. Ja. Kunne du ikke tage mig træet derude? Lad mig se. Der skal du se, det er rigtigt. 1000 kroner. Ja, det er ikke lidt vel meget. Nej. Ja, 25 jo ikke gøre det. Jo, tak. Ej, jeg har på det film. Jeg har det på film. Let it go, can't hold it. Og nu er det musikvidenskab. Har I en slagsang eller noget, hvis det nu skulle være til dagens anledning?
Altså, Martin var blandt andet en af... Han fandt på, at da vi startede på musikvidenskab, hvis man nu råber 3, 4, bajer! Mama, mama, love me good. Stick to the promise that you made to me. Stick to the promise that you made to. Ud til min ekskæreste, der nu har fjernet mig fra sin Netflix. Det må være et tegn på, at du er kommet videre, så good for you. Good for you, honey. Mwah. I'm a fishy. Why would I give? Du er fuldkommen sindssyg, Martin Jensen. Det er ondt i hovedet. Not only showered you with gifts, I paid you. Plus I had the first night in the shade too. Vær lige opmærksom på, at det der med at tyvstarte fredagsbarn, det er en rigtig dårlig idé. Jeg er sikker på, at chefen bliver noget mukken, hvis man gør det, ikke? Så for lige dagen overstået først, ikke? Og så kan I gå ned og vælge det er bare bagefter. Og for øvrigt er det jo ikke nogen kunst. Jørgen Hjort. Ja, og hvad gik du glip af præmie her i ugefinalen? Det er det, jeg er ked af. Børnene fik budskabet igennem, trods sproglige udfordringer. Hun sagde, thank you very much. Ved du, hvad det betyder? Farvel. Og det tænker jeg, at det... Når man har glemt sine sko efter at returnere sine skistøvler. Travlige omgange. Ikke spansk! Ja! Du skal lige hjælpe os med noget. Og det er fordi, vi har tænkt os at være med i det der OnlyFans. Men hvad er du selv? Ja, jeg kan da mærke lidt sommerfugl derinde. Det... Så er det ikke andet, du bare går til den. Jeg kan ikke sige nej. Jeg har en svaghed. Det der lille ord på 3 bogstaver, det her, nej, det er jeg ikke god til at bruge. Perfect time. Celebrate good times. Come on. Op på stolen. Op på stolen. Kom on, y'all. Op på den stol. Come on. Yeah. Det har faktisk ikke de 3 V'er. Vi er Volvo og også. Det er parcelhus, Peugeot og pølsehus. 3 P'er. Så har jeg lige bestilt 75 Happy Meals. Og det er pisse lækkert, mand. Hold kæft, hvor bliver det godt.
Og der skal legetøj i dem alle sammen. I er så gode, McDonald's. Jeg elsker... Who lives in a pineapple under the sea? Her står der Sanut. Det er ikke fordi det har virket, men man har lov at håbe. This is strongest basis. Casey Dorme for this. Live every single day, day by day, and do what you feel good about. Because... Min far kan ikke lide techno, men jeg svæver, det er det eneste, jeg kan tænke på. Jeg pakker mine kniklys og tager væk, for jeg vil... Smager nok aften. Og så er der pommes. Vi skal på Roskilde, vi skal drikke, og vi skal hore, vi skal være bedst liv. Vi skal drikke, og vi skal hore, vi skal være... Nej, jeg har en lang massage. Det er min massage, sådan her. Hvad mener du? Fuck er det her? Ja, god. Det er godt. Zulu, så det er meget oplagt, at Zulu er nomineret. Nej, det er faktisk ikke derfor. Hvad kunne der være andre grunde? Det er fordi, vi er rigtig dygtige, vi er talentfulde, og vi ved, hvordan vi skal banke vores boller op i røven, trække penisen tilbage og underholde folk på en god og konstruktiv og uddannende måde. Ding!